Vi er så i gang med første test af Vanish til Bossador. Jeg har lige fået en 10-årig dreng ind med en rigtig snavset trøje. Han har haft på hele dagen ude at lege og til fodbold og sammen med sine venner. Og jeg vil prøve det her til hvidvask. Og jeg vil prøve med blodsætning. Og jeg putter i lunken vand her, som der står bag på bøtten. Ja. Nu skal vi lige have åbnet det her. Og der skal sådan en handske i. Sådan der. Og så kigger vi lige se, at det bliver opløst. Jeg rører lige lidt rundt. Ja. Så lader jeg lige trøjen ligge blød i 6 timer. Nu er der gået 6 timer. Jeg tager trøjen op, kigger. Vi kan i hvert fald se, at vandet det er beskidt. Det ser faktisk ud som, at det er helt væk. Alle pletterne. Nu vasker jeg trøjen i vaskemaskinen efter almindelig anvisning.